Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Billy B. Her har vi fat i en rigtig flot og elegant sandal, selvom den er på flad sol. Den er lavet i ruskind og printet med leopardprint, og så har den her flotte skrå rem, der går over her. Det ser utrolig flot på foden. En bred rem her foran, der dækker godt ind, og så går remmen eller skrå hele vejen rundt her, så den har et godt hold på foden. Alt er lavet i skind, så der er lækker blødt konjakfarvet skind her indvendigt, som også ser utrolig flot ud til leoparden. Såler nedunder, der er bløde og fleksible, og alligevel en lidt fin sål at have på til de lange kjoler. Så lige være opmærksom på, at den er stor i størrelsen. Det er en god idé at imprænere med en god ruskindsimprænering, og så lige rense sålen i ny og næ, så man har en lækker sandal at tage på. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig, eller kig forbi.